Jeg tror bare, at den dagsorden, der siger digebyggeri op og ned af Vestkysten, nu kommer i gang på Rømø. Jeg tror ikke, den kommer til at omfatte Mandø. Nej, men de får sgu problemer, når vi stadigvæk får alt det der høje vand og alt muligt. Så går det sgu lige så galt. Filmstemmer. Det er blevet tid til Filmstemmer, det danske filminstituts podcast, som tager fat i det spændende, der sker ude i den danske filmverden. Og i den her omgang skal det handle om dokumentarfilmen Før Stormen, som fik biografpremiere i foråret, men som nu kommer på TV2 og TV2 Play her fra den 19. november. Og i den anledning har vi fået besøg af dig, Sofie Husum Johannesen, som er den ene instruktør på Før Stormen. Du har lavet den sammen med Juan Palacios, som er katalaner og ikke taler så flot dansk, som du gør. Og I har hver jeres rolle som instruktør på filmen. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan I har fordelt opgaven, men Juan er sådan mere, hvis man kan bruge det udtryk, normal instruktør, og så er du uddannet visuel antropolog, så jeg tænker, du har lavet lidt noget andet, end at gå rundt med kamera og filme og instruere de lokale på Mandø, hvor filmen jo finder sted. Ja, altså vi kommer begge to med meget forskellige baggrunde. Som du selv siger, Juan er ikke dansk, taler ikke sproget, kender ikke rigtig kulturen på samme måde. Og så kommer han med en baggrund som cinematograf og filmskaber. Og han har sådan hele vejen igennem filmen og processen med filmen kunne holde det her fremmede blik på øen, tror jeg, og på øboerne. Og virkelig have sit fokus på at fange sådan, den sanselige, sensoriske oplevelse af Mandø, og finde en fin måde at intertwine, vikle det sammen med Mandøboernes personlige historier. Og jeg kommer i kraft af min baggrund fra visuel antropologi med nogle værktøjer og et meget klart fokus på de menneskelige historier. Så min funktion på denne her film har især været fra start af at opbygge de her nære relationer til vores medvirkende. Lære deres historier at kende, og hvad der er vigtigt for dem, og hvad der gør Mandø til det, den ø har betydning for beboerne. Og også sikre, at den repræsentation, vi laver i filmen, er autentisk og repræsenterer dem, at de føler sig set. Men vi har jo ikke nogen steder. Nej. Altså, vi kan da ikke kravle op i flagstangen, for den vælger op og noget der. Så må du investere i en robåd, der ligger standby. En robåd? Du kommer lige sgu rundt med der, når der er sø derude med. Nej, det kommer nok ikke, men altså... I historien i Før Stormen, selvom det er dokumentarfilm, er der en historie. Den handler om de her lokale, som skuer ud i horisonten. Kommer den storm, som endnu en gang overskyller Mandø, som ligger i Vadehavet, og som er en flad pandekage. En meget lavt liggende ø, som i flere omgange er druknet på et tidspunkt. Jeg mener, det var tilbage i 1600-tallet. Druknede alle på øen, bortset fra 7 mænd, som lige kunne kravle op i et hus op på første sal og gemme sig der. Men flere gange har Mandø været udsat for de her katastrofer, som har betydet, at man har lavet fuldstændig om på øen, flyttet byen et andet sted hen, for at man kunne overleve kommende storme. Og nu bliver der jo snakket meget om oversvømmelse, som vi har set i Thomas Vinterbergs familie, som vores, at Danmark kan blive oversvømmet. Her er det ikke bare et fremtidsscenarie, det er en reel problematik. Og der er ikke særlig mange mennesker tilbage på Mandø. Så det er et uddøende samfund, I har skildret. Hvordan gik I gang med det arbejde, med de 2 forskellige roller, I har til det? Jeg kendte faktisk ikke rigtig til Mandø, før jeg startede arbejdet med den her film. Så første gang, jeg hørte omkring øen, var fra en kollega, der havde været der med sin familie på lidt ferie. Og jeg blev nysgerrig ret hurtigt. Så tog jeg selv til Mandø for at lave den første research. Talte med Mandøboerne, og havde ligesom noget tid til at lade stedet komme ind under huden på mig. Og det blev sådan ret hurtigt klart, at alle de tilbageværende beboere har nogle meget stærke historier knyttet til det med at leve meget tæt med naturen, og særligt med havet. Rigtig mange af dem har også ofret rigtig meget for at blive boende på Mandø, selvom fremtidsudsigterne er sådan ret håbløse.
både på grund af klimaforandringerne, men også på grund af, at øen simpelthen bliver affolket. Så det synes jeg var virkelig interessant, og også noget fremmed for mig at finde i Danmark. Så jeg tog tilbage til vores produktionsselskab, hvor vi så sammen rakte ud til Juan, som vi kender igennem tidligere samarbejder, og hørte, om han kunne være interesseret i at instruere den her film sammen med mig. Og han kommer fra Nordspanien. Hvad havde han af forhold til Manu? På daværende tidspunkt boede han så i Danmark, men Juan har tidligere lavet en film i Spanien, i det område, hvor hans bedsteforældre kommer fra. Der ligesom er en film, der også portrætterer det her særlige sted, og de mennesker, der bor der. Og vi kunne godt tænke os, da vi talte om at involvere Juan, at lave en lignende film på Mandø, som ligesom handlede om menneskene der, og deres relation til naturen, til vandet. Så det var sådan vores tidlige idé til at få ham involveret. Derudover er han en virkelig dygtig cinematograf, der virkelig har øje for at fange det her sensoriske. Så det var sådan de tidlige tanker. Vand lige lidt mere, Ellen. Nå, jamen det var da en grov fisk, du skal have. Nej, det er mig selv, der skal have noget at sove på. Nå, det sove der. Det kniver her, når det er en ny morgen for mig at sove. Nå, for søren. Så må jeg have tid til at gå med noget. I har så nærstuderet Mandø så meget, at beboerne får nogle roller, næsten som om det var en spillefilm. Og nogle steder er det lige i nærheden af at være en komedie, og i andre tilfælde er det så nærmest en gyserfilm, fordi man står og kigger mod nogle meget mørke skyer ude i horisonten. Så I leger lidt med nogle filmgenre undervejs. Men der er Gregers, som er den yngste beboer på øen. Han må være 43, han er. Det er han nok 45. Og han vil meget gerne have så en ny kone, hvilket er noget af et arbejde, når man er landmand på Mandø. Hvem siger du? En landmands kærlighed. Hvem gør det? Dig? Ja, der har det jeg ringet for TV2 herinde. Nej, lad endelig være med det. Så er der en dame, som er Mie, som er 99. I begyndelsen af filmen bliver 100 undervejs, som har en anden, hun er tiden, der går, kan man sige, på Mandø. Sådan er der forskellige roller undervejs. Der er også købmanden, der står og taler med kunderne og lytter til vejrudsigten, fordi I kan vide, om der er en storm på vej. Og Jørgen, han døde jo med det, når det var fuldmåne. Nå. Og det gjorde Kjeld også. Jo. Ja. Og de var faktisk syge af det. Ikke? Jeg tror, Jørgen, han fik tit sin hjerteanfald, når det var fuldmåne. Ja, I sætter alle mulige roller sammen. Hvor meget skal man nærstudere et samfund, før man finder ud af, at vedkommende kan have den rolle, eller den komiske figur kan være den, osv.? Jeg synes faktisk, i Mandøs tilfælde, var det noget, der kom meget naturligt. Også i kraft af, at der er så få beboere tilbage, som der er i dag. Da vi startede, var der 27, og flere er gået bort hen over de sidste par år. Når man er i så lille et samfund, så har man mange kasketter på, og udfylder mange forskellige roller i samfundet. Og det var også en ting, vi gerne ville vise i filmen. Så det, at Ellen, der arbejder i supermarkedet, også er den, der vejleder turister omkring vejrudsigten, og hvornår de nu kan køre over den her vej, når vandet er lavt nok. Det er de funktioner, de har i samfundet. Gregers, der er den yngste på øen, også den sidste landmand tilbage, og der søger kærligheden. Han er også... Han udlever i dag rigtig mange af de udfordringer, der er forbundet til at være fastboende på den her lille ø. Så jeg synes, mange af de her ting var fra start af meget synlige i vores møde med de forskellige beboere, og hvem der så endte ud i den endelige film. Det var også et spørgsmål om, hvem der havde lyst til at bruge rigtig meget tid sammen med os, og hvem der havde de stærkeste historier, der ligesom kunne fortælle noget, ikke bare om deres liv, men om det at være beboer på Mandø. Så I behøvede ikke engang sætte kameraer op? Deres roller kom af sig selv? Det føler jeg, ja. Så
kan man sige, den metode, vi har brugt til arbejde igennem hele filmen, har vi involveret de medvirkende meget i at sammen med dem komme op med idéer til egentlige scener, der kunne fortælle noget om det at være Mandø-boer. Så de har også været aktive medskabere af filmen på den måde. Giver det mening? Det giver mening. Kan du give et eksempel på, hvordan de har været medskabere? Så for eksempel vidste vi ret tidligt, at rigtig mange af mandøboerne, de lider af det her månesyge, som er en ret mystisk, kryptisk størrelse, men også noget, der var virkelig interessant for os at fortælle. Men det var svært at fange på en filmisk måde, fordi den måde, det ligesom kommer til udtryk på, er, at de om natten, når det er fuldmåne eller nymåne, bliver rastløse, bliver småsyge, ikke kan finde ro. Nogen siger endda, at de har hjerteanfald, hver gang, at det har været fuldmåne. Men det var svært for os at fange og fortælle det på film. Så i det her eksempel, det vi bruger i filmen, der talte vi med 2 af de ældre kvinder på øen, og aftalte, at de ligesom kunne mødes, som de gør hver dag i Brugsen, når de har deres daglige indkøb, og altid har de her småsnakke, og bedte dem om at tale frit for leveren omkring månesyge. Så vi iscenesat egentlig scener, som vi vidste skulle handle om de her forskellige emner, uden at give de medvirkende deciderede replikker, men lad dem improvisere frit over et tema. Og nogle af de her scener er så endt op i filmen. Har jeg misforstået det at være visuel antropolog fuldstændig, hvis jeg tror, det er præcis sådan noget, som du har en ekspertise i at sige, hvis vi skal beskrive, hvordan det visuelle, eller det man ser på Mandø skal fremgå, så skal vi arbejde med det på den her måde? Det er i hvert fald en stor del af visuel antropologi. Også at bruge de her kreative medier sammen med de medvirkende som metode, og ikke bare som formidling. Så jeg har absolut brugt rigtig mange værktøjer fra den baggrund. Så har den visuelle antropologi jo også rigtig meget fokus på etik og på at sikre en autentisk repræsentation sammen med de medvirkende. Så det har i hvert fald også været en del af det bagland. Jeg tror, det er lidt ærgerligt, for lille Kirstine, hun havde det også, særligt da hun var helt lille, spæd. Så græd hun umotiveret. Hun skreg om natten, når det var fuldmåne. Jeg er ofte lidt en blæksprutte, så jeg har taget mange forskellige roller på mig, da jeg begyndte at komme ind i dokumentarfilmsbranchen. Nu arbejder jeg egentlig primært som producer og line producer, og før Stormen min første film som instruktør. Så det er tit lidt forskellige opgaver, fra research til produktionskoordinering, til finansiering, til også kreativ sparring og særlig medvirkende kontakt, jeg har siddet med. Har du også bidraget til, hvad skal vi kalde det, dramatikken, til den måde, nu kan man kan jo ikke kalde det traditionelt manuskript, I har ikke skrevet replikkerne til før Stormen, går jeg ud fra, men I har, når man laver manuskript til dokumentaren, så er det jo, at man beskriver, hvilke optagelser man har fået i kassen, hvordan man gerne vil have, at dramatikken udfolder sig i en dokumentarfilm. Og jeg tænker på, grunden til at stille det her spørgsmål, er, at jeg kan jo se, at I har arbejdet med komikken i høj grad i de her små dagligdags situationer. Der er især en sekvens, hvor Gregers kører ud med halmballer i sin lille traktor, og han drøner afsted, mens han hører høj techno. Og I leger med det på den måde, han kører ud af billedet, og så kommer han tilbage igen øjebliks efter I har haft en anden scene, så det har den her komiske effekt, selvom det jo i princippet bare er en landmand, der kører ud med halmballer, mens han hører musik. Men ved at arbejde med det på den måde, så får det den her komiske effekt. Så jeg tænker, det er noget, I har siddet og skrevet, at det kunne I bruge Gregers til. Nogle af tingene er helt sikkert noget, vi har skrevet i et manuskript fra start af, og noget af det er kommet i klippeprocessen. Men selve arbejdet på treatmentet er et, der er sket i tæt samarbejde mellem Juan og jeg fra start af. Det blev ret hurtigt tydeligt for os, da vi begyndte at tage til Mandø på de her længere ture, at der ikke sker en hel masse på den her ø. Og de ting, der sker, det er meget det samme. Så det var svært for os at finde ud af, hvordan præcis vi egentlig skulle fortælle det på en filmisk interessant måde.
Også fordi vi samtidig gerne ville finde et filmsprog, der undgik de her mere traditionelle interviews. Så vi endte med den proces, at vi tog til Mandø og indsamlede historier og filmede det, der nu skete. Og så tog vi tilbage til vores kontor og begyndte at arbejde på det her treatment. Og komme med idéer til deciderede scener, som vi så igen ville tage tilbage til Mandø og udvikle videre på sammen med de medvirkende, før vi egentlig skød det. Så vi havde idéer, når vi kom til Mandø, til konkrete scener, men de er så blevet finpudset eller justeret sammen med de medvirkende, så de ligesom også var repræsentative for dem. Ja. Justeret og finpudset. Nu tænker jeg på sådan en fyr som Gregers. Han er jo ikke særlig justeret og finpudset, kan man sige, som type. Han siger det, han føler, og tænker sgu ikke så meget over, om det kommer ud på nogen forkert måde, eller om det er noget, der støder nogen. Der er nogle fantastiske samtaler, hvor der sidder en anden mand fra Mandø og tænksom omkring klimaproblematikken, hvor Gregers bryder ind og er... Han kunne lige så godt være fra Texas. Så sker det nok ikke noget. Han siger lige det, han tænker lige det øjeblik. Hvordan justerer man og finpudser man en mand som Gregers? Man justerer ikke, man lytter. Så hvis han, når vi for eksempel præsenterede en idé, som han ikke synes passede ham, eller er dokumentarisk i øvrigt, så vil han hurtigt få hive ideen ned og komme med et nyt bud. Og det var det, der var fantastisk i at arbejde med Gregers, fordi han har virkelig egentlig et blik for, hvad man gerne vil se på film. Og samtidig er han, som du siger, hudløst ærlig. Så han var en kæmpe hjælp til os i forhold til at komme frem til mulige scener, der så gav mening for ham. Mere end vores, der måske nogle gange var langt fra hans virkelighed. Så det har han virkelig været vigtig. Og det har været en kæmpe gave, tror jeg også, at han er så ærlig og også ligeglad med, hvad andre synes om ham. Og hvad omverdenen tænker, fordi han har tilladt os fra et meget tidligt tidspunkt at komme meget tæt på, uden at være sådan kritisk eller bekymret for, hvordan vi nu repræsenterede ham. Fordi han hviler nok i sig selv til at kunne bære det, tror jeg. Han er jo også på sin egen måde medietrænet. Han vil gerne være mediestjerne. Han vil gerne være med i Landmanden søger kærlighed, så han er jo siddet og afluret, hvordan man gør sig godt til, når man er på skærmen. Og han ved, hvad der virker, kan man sige. Det er jo tydeligt på ham. Det tror jeg helt sikkert, han har. Også fra barns ben. Vi har jo den her scene i filmen også, som er noget arkivmateriale fra en tv-udsendelse, der faktisk blev lavet med Gregers og hans familie, da Gregers kun var 14-15 år på Mandø. Den vidste vi ikke eksisterede i det første år med filmen. Men den fortalte Gregers så om ved lejlighed. Og det var også en gave at se den her udsendelse, hvor Gregers som helt ung fortæller om sine fremtidsdrømme, og man ligesom også ser det samfund, som Mandø var på det tidspunkt, og hvad der er sket sidenhen. Men hvorfor går du og arbejder her, hvis du ikke interesserer dig for det? Fordi jeg hjælper min far med det. Er det sådan, føler du har et ansvar, eller hvad? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det er slet ikke min drøm, i hvert fald. Ja. Hvad drømmer du ellers om? Det er som at være pilot. Det kan jeg godt tænke mig. Nogle gange sad jeg med fornemmelsen af, at I var sådan lige på grænsen til at udlevere beboerne på Mandø. Det var sådan lige ved, I sad og grinede af dem, i stedet for, om jeg så må sige, grine med dem. Jeg tænkte, at I virkelig må have arbejdet med en hårfin fornemmelse for, hvornår kommer vi til at vise noget, som de ikke vil være interesseret i, og hvornår sørger vi for at fortælle vise den komik, som er i en dagligdag. Altså alle har vi jo en trummerum, som kan rettes til, så det ser sjovt ud, det vi går og foretager os, når vi står op om morgenen og så videre. Hvordan har I arbejdet med at finde den balance der? Det er noget, der har været virkelig vigtigt for mig og for os, for Randers, fra start af. Jeg tror, der er flere elementer i det. Dels har vi brugt rigtig lang tid sammen med vores karakter, de medvirkende, også uden et kamera, hvor vi ligesom også, jeg har involveret mig selv også meget personligt for at kunne få den tilgang
som vi har, så der har helt sikkert været en gensidig tillid. Og når man har den som filmskaber, er man heller ikke interesseret i at udlevere sine medvirkende. Det var meget vigtigt for mig, at vi også endte ud med en film, som vi kan tage tilbage til Mandø med og vise vores medvirkende, og de også vil være glade for den og stolte af den. Så det er noget, der hele vejen igennem har været med i vores tanker, og også i klipperummet. Men jeg tror, at en af de afgørende metoder har helt sikkert været at bruge rigtig lang tid sammen med de medvirkende, og også tage del i deres hverdag uden kamera. Og ligesom involvere sig selv som menneske. Jeg har simpelthen boet op og ned af dem og været sammen med dem i lange perioder. Ja, de giver os så meget af deres hverdag også, så jeg synes, det er vigtigt, at man gør det samme. Vi har været på Mandø, jeg tror 18-19 gange, hen over de her 3 år, hvor filmen er optaget, og hver gang har vi boet på øen 2, 3, 4 uger ad gangen. Og eftersom det er så lille et samfund, så få beboere, så har vi brugt rigtig meget tid sammen med dem, særligt med Gregers. Satans med de forbandede gæs. Fordi de æder alle mine afgrøder nu. Så jeg skal have dobbelt så mange hektar, bare for at kan fodre mine dyr Og formeret sig som ind i helvede det her de sidste. Ja, det har det. Men det er jo EU, der fredet dem jo. Ja. Det er derfor, jeg siger, at vi skal ikke være medlem af det der pjat der, du. Hvad sagde de til projektet, da I kom og sagde, at vi vil gerne lave en film om jer? Var de på med det samme, eller krævede det, at de boede der i et stykke tid og lærte mig at kende? Det krævede noget. Fra starten af, som du nok kan forestille dig, var de noget skeptiske over de her journalister, der nu kom fra København og i øvrigt også udlandet. Og hvad skulle vi derovre? De er jo vant til, at der kommer journalister og laver nogle små artikler eller små indslag omkring stedet, fordi det er ret særligt. Men det, at vi blev ved med at komme tilbage og ville have mere og mere, synes de i starten var meget underligt. Men jeg tror netop det her med, at vi er insisteret på at komme tilbage, insisteret på at bruge masser af tid sammen med dem, også uden kamera. Hjælp Gregers med at fodre, eller gøre rent i laden, eller drikke øl med ham efter optagetid. De her ting, drikke kaffe og hjælp til i brusen og sådan noget, de her ting har været afgørende for, at de så også har givet os den tillid. I stod simpelthen nede i brusen og satte varer på hylder for at lære folk at kende? Det har jeg gjort nogle gange, ja. Og hvad sagde de så til resultatet, da de så før stormen her? Det var vi meget spændte på. Men før filmen fik sin danske tv-premiere, var vi over og have en lille visning. Først med Gregers alene, men derefter med de beboere, der har været del af filmen. En lille lukket visning, hvor vi viste dem filmen, og bagefter over en kop kaffe delt samtaler omkring den. Og heldigvis var de glade for filmen, og også stolte af, jeg tror, at se øen og dens historie fortalt. Der er også noget stærkt i, at mange af dem, vi repræsenterer i filmen, er gået bort i mellemtiden. Så der er også nogle stærke personlige forhold på spil der. Men heldigvis er de glade, og det er også min oplevelse, at for eksempel Gregers har jo været meget rundt med filmen, efterfølgende talt med mange journalister, men også været på tv med den. Det er også min oplevelse, at de føler, at de har fået en stemme gennem filmen, der ligesom er med til at pege på nogle af de her udfordringer, de oplever. Fordi i kraft af, at de er så få beboere, og de fleste altså er væsentligt ældre end Gregers, så er det også rigtig svært at råbe politikerne op og egentlig gøre opmærksom på de udfordringer, de har i hverdagen. Som jeg nævnte til at begynde med, så har I også forstærket dramatikken omkring den her klimaproblematik, altså at de formentlig bliver oversvømmet, fordi oversvømmelser kommer der flere og flere af i forbindelse med storme, vinterstorme og efterårsstorme. Hvad sagde de til, at man så tit ser dem gå ud og skue mod horisonten, når der er mørke skyer? Synes de var et reelt billede på dem, eller havde de en fornemmelse af, at nogle københavnere havde overdramatiseret det hele? Altså, vi er helt sikkert blevet grint af nogle gange, fordi at
af flere grunde. Mandeboerne tager ikke ting så højtideligt, og de er ikke nødvendigvis så bekymrede. Men samtidig efter at have vist filmen, var der flere af de medvirkende, der faktisk kom op til mig og sagde, jamen, det er jo rigtigt nok, altså det er jo en stor trussel, og det kan jo ske når som helst. Vi tænker bare ikke over det, fordi vi har altid været vant til at leve med den her trussel fra havet. Men den er ikke blevet mindre med tiden. Og det, der er svært for mandeboerne, er, at lige nu bliver digerne jo forstærket mange andre steder langs vestkysten. Men fordi at Mandø er så lille, som den er, og befolkningen er så lille, som den er, så er det ikke sket der endnu. Og det kommer det højst sandsynligt heller ikke til. Så der er altså en reel risiko, som er større, end den har været før. Men de tager det selvfølgelig med et gran salt, fordi det er også sådan, de altid har levet. Det er nok ligesom med dyr. Det er ikke det hele. Det sagde far der altid i hvert fald. Altså, jamen, det sker nogen her, siger, for nu er det fuldmåne eller et eller andet. Ja. Og vand, det kommer jo hurtigere i hav. Ja, det siger man, det kommer hurtigere, men det falder jo hurtigere. Ja, det gør det. Ja, men altså, det er en anden ting mellem himmel og jord, Ingeborg. Ja. Jamen, nu kan du godt hjem og sove, hvis du får det her ned, så kan du godt sove godt. Ja. Førstormen var med på måske verdens største filmfestival for dokumentarfilmen IDFA i Amsterdam sidste år, og du er lige kommet hjem fra en tur til Mongoliet og Kina med filmen. Den har rejst internationalt, og det synes jeg jo er ret paradoksalt, når man tænker på, at den handler om en lille bitte ø nede i Vadehavet, hvor der bor ganske få mennesker. Totalt udkendt Danmark på alle ledere og kanter. Hvad kan sådan en lille historie fra et mikromiljø, hvad kan den sige kineser og hollænder og så videre? Ja, det er også en stor overraskelse for mig, tror jeg, fordi jeg oplevede det også, at det var et lille bitte lokalt samfund, men dialekt ikke engang mange danskere forstår. Så det at tage rundt med den har virkelig været en spændende oplevelse at møde publikummer på tværs af kloden. Men min oplevelse er, at der faktisk er mange tematikker, som der vækker genklang mange steder. Både det her i forhold til udfordringerne fra klimaforandringerne, men særligt også det her med at bo i små samfund, der bliver affolket. I Mongoliet for eksempel, nu her, der har de jo slet ikke øer eller truslen fra havet på samme måde overhovedet. Men der var mange, der nævnte, at deres nomader faktisk, eller mange af de mænd, der lever som nomader i ørkenen, står i den samme situation som grækers, og kæmper med at kunne blive ved med at have en hverdag, men også at finde kærligheden, finde en kone, der har lyst til at leve det liv, som de har. Så jeg tror, der er mange forskellige universelle temaer i filmen, som taler til folk på tværs. Og så skal vi da lige høre, har Gregers fundet sig en kone nu? Så vidt jeg ved, at det ikke sket endnu. Nu er det lidt tid siden, jeg har talt med ham, men jeg ved, at han ihærdigt leder, og han har også brugt filmen flere gange i den forbindelse, da han var på tv, ved at han fik det nævnt. Han havde også en forespørgsel, da vi skulle til at færdiggøre filmen, om han ikke kunne få en lille notits i filmens credits, hvor der stod hans telefonnummer, og han stadigvæk søger en kæreste. Så han gør de her forsøg, og jeg tror, han er, som jeg kender ham, er han ikke en mand, der lige giver op. Nu har han godt visitkort på TV2 også. Tak for snakken, Sofie. Selv tak.